video. Ja, men jeg har det bare så varmt. Ja. Kan vi se? Vi sidder i Københavns Lufthavn. Klokken er nu 12:18. Og vi skal flyve 13:05. Så det er jo en lille start, og vi skal tage det. Og vi venter på, at gaten åbner, så vi kan komme ind i flyet. Hej Emma, hej Julia, hej alle andre, hej alle jer derovre, hej Anna, sig hej. Okay, nu skal vi ikke tale, nu skal vi få på pege. Det bliver rigtig godt, det kommer til at regne lidt. Det bliver vejrsigten, der har været. Det regner ikke. Det regner ikke. Det kommer ikke til at regne. Har vi alle sammen regntøj med os? Ja. Så nu er vi på vej ind i Pompeji. Rigtig spændende. Og det er godt vejr. Det er 17 grader. Ja. Da det er sol, er det super godt. Vi glæder os til at se nogle stedinger. Vi har været set. Ja. Det har vi en bitater.
Så sig noget klogt. Noget klogt. Bjørn er 4.000 år. Så har vi noget klogt. Besøg amfiteateret og gå videre ind. Hey, hvor er du klogt, Bi. Og jorden er 2.000 år gammel, der er flot. Ja, der er 2.016 år gammel, ikke? Det kan vi ikke. Længe skal vi være kloge. I 7 sekunder mere. Så sov vi alle sammen bare dapper i vores dødsmoment. Good day.
skøn. Ah, hej. Jeg lige været på Galilee Museum. Det var super fedt. Var det brød? Ja, det var i hvert fald Galilee Museum. Gamle instrumenter, de brugte til alle mulige sjove ting. Ja, det var rigtig flot. Og nu skal vi måle jordens radius. Men først skal vi lige måle, hvor højt solen står, og det kan vi først gøre kl. 12.25, så det har vi lige et stykke tid til. Så lige nu står vi og nyder udsigten over en meget grøn flod. Den var ikke så grøn i går.